Hej folkens, så er Plays Minecraft der, og jeg kan som Sara. Og det er min, det er i hvert fald min house-ture. Det er døgnet, jeg kunne optage 2 minutter. Hurtig roomtur. Det mener jeg da bare. Jeg tror, vi skal til at sige bare bye, folkens. Jeg er nødt til at gå derovre den her side. Jeg er altså kommet til at være kamera med en med. Men jeg ved, hvad det siger. Så siger og bye bye.